min halløj. Og velkommen til Musis smattepatter. Smattepatter. Jeg stod lige og tage nogle rigtig, rigtig gode selfies. Ja. Og det er fordi, at vi skal i gang med nogle rigtig sindssyge videoer. Vi opretter det her YouTube-kanal. Det er fordi, at på min gamle YouTube-kanal var der ikke så mange, der kunne lide mig i går. Fordi det var kun fordi, jeg er sort. Og det skal I ikke gøre igen, okay? Så jeg tænker, at vi bare lige får YouTube-kanalen i gang, så tænker jeg, at min kameramand får lov til at kaste nogle æg på mig. Ja. Så fik vi lige taget nogle æg, så min kameramand skal skyde nogle på mig. Så det er så Lukas, der er ud. Så det er de her æg, han skal ramme hovedet. Reglerne er ingen regler. Okay, så lad os komme i gang. Og ikke tyre, okay? Okay. Helst ikke gå. Du kan kun ramme det her, okay? Ja, ja. Hallo, Akbar! Psyk! Hallo. Bruh. Åh, for sikker. Hvad den gik? Kom her, Akbar. Nemme hånd. Så alt for det her video, for satan, det går ondt, mand. Jeg har fået æggehoved. For helvede, mand. Nå, det var så... Nu lugter jeg helt vildt af æg. Så det var alt for det her video i dag. Så jeg tænker, at I vil se med næste gang, hvor vi skal lave flere vilde ting. F.eks. hoppe ind i andres have. Eller knippe nogle hunde eller et eller andet. Hvad I kan finde på, ikke? Bare skrive nogle af der ikke kommentarer. Så gå ind og følg Lukas' Instagram, ikke? Ja, Lukas Sværke, det står lige her. Ja. Hvad hedder det? Og der kan I så bare skrive idéer, ikke? Ja. Så det tænker jeg. Så vi afslutter videoen. Tak fordi I ser med. Husk at like og subscribe til mig for at se mere video. Hvis vi rammer 50 likes, så skal jeg hoppe ned fra et højt tag. Så vi ses! God, man. Smattepatter.